Statistisk set er kernefamilien med far, mor og fælles, og i mange tilfælde også sammenbragte børn, den dominerende familieform i Danmark. Dette har ændret sig meget i løbet af tiden. Det er gået fra at være en kernefamilie med far, mor og børn, og helst 2 børn, til at være en familie med sammenbragte børn. I børnehøjde opleves skilsmisse i Danmark, hvor næsten 50% af befolkningen bliver skilt, nogle gange som en lidt utryg sted at bo. Der er milliarder at spare, hvis man lærer familier samvær. Det offentlige system bruger hvert år over 15 milliarder kroner på særlig indsats for børn og unge fra problemfamilier. Man kunne spare ca. 2,5 milliarder, hvis alle kommuner brugte 4 gennemprøvede metoder, hvor hele familien kommer i behandling, og hvor det er blevet videnskabeligt bevist, at de har positiv effekt. De utrolige år, som en af metoderne hedder, er udviklet i USA og består af en række teknikker, hvor kraftig ros, belønninger, point og klare regler for konflikthåndtering mellem børn og voksne indgår. Og så skal de voksne træne i at indgå i børnenes leg og blive derinde for bedre at kommunikere med børnene om, hvad der er godt og skidt i hverdagen. Alene denne metode kan spare samfundet for 16 milliarder kroner. Metoden, som er udviklet af professor Carolyn Webster Stratton på Washington University i Seattle. Metoden kan bruges på børn op til 12 års alderen og består af forskellige pakker til små og større børn, forældre, børnehaver og skoler. Det handler grundlæggende om at skabe positivt samvær mellem børn og forældre. De børn, som de utrolige år retter sig imod, kan have ADHD eller andre opmærksomhedsforstyrrelser. Men det kan også være familier med tunge sociale problemer. Det kan der også være almindelige forældre, der bare ikke har nogen anelse om, hvordan de skal opdrage deres uvårne rollinger. Ifølge Ramball, som er en konsulentfirma for Socialministeriet, vil cirka hver 20. barn i en årgang være målgruppen for et tilbud som de utrolige år. Fakta: familiebehandling 4 forebyggende. Rambøll konkluderer, at disse 4 metoder har positiv effekt. Det første hedder de utrolige år, og det er et forebyggende indsats over for de udadreagerende børn, hvor forældre i grupper lærer at håndtere deres børns adfærd. Så nummer 2 hedder slægts- og netværksanbringelser. Det er et alternativ til plejefamilier. Nummer 3 er multisystemisk terapi. Intens familieindsats over for 12-17-årige i eget hjem. Den 4. og sidste hedder multidimensionel treatment foster care, hvor adfærdsvanskelige børn og unge anbringes midlertidigt i træningsfamilier. Som I kan se her på diagrammet, er antal par med 2 børn faldet rimelig meget fra 1989 til 2008. Børns andel af den danske befolkning er også faldet og er stadig faldende, og det menes, at den vil være faldet helt ned til 20% i 2040. Kvindernes gennemsnit førstegangsfødende er faldet med 3 år cirka, steget, og nu 29 år, hvor den i 1989 var 26,2 år. Okay. Der er sket en stor ændring i begrebet kernefamilie. Det man før i tiden anså for at være en kernefamilie var far, mor og 2 børn. Nu er det blevet ændret til at være et par uden børn, eller en alenemor, eller en kvinde alene kan sågar også blive en familie, eller til at blive en skilsmissefamilie med sammenbragte børn og fællesbørn. Der er sket en ændring på 21% med par uden fælles biologiske børn, altså hvor de ikke har nogen børn, eller hvor de hver især har et barn fra tidligere ægteskab. Og der er sket et fald i par med 1 biologisk barn, med 2 biologiske børn og med 3 biologiske børn, hvorimod par med 4 og flere biologiske børn er steget. Specielt par med 5 biologiske børn er steget kraftigt. Okay.